er nu det på Amalienborg, og Amalienborg har siden 1794 været kongehusets hovedresidens. Selvom Christian X's politiske indflydelse var faldet efter indførelsen af demokratiet, var kongen i 1940 stadig en del af magten. Tidligere om morgenen kl. 4:30 den 9. april 1940 blev udenrigsministeren Peter Munk opsøgt på egen adresse og blev overrakt 2 skrivelser af den tyske sergeant Ringen Fink. De 2 skrivelser redegjorde for den tyske aktion og fremsatte 13 krav til danskerne. Derefter fik udenrigsministeren samlet medlemmer fra regeringen, kongehuset og hærledelsen til et afgørende møde på Amalienborg, som varede fra klokken 5:30 til cirka 5:05, hvilket viser os, at det ikke tog lang tid for de forskellige at blive enige om beslutningen, de to, som var at indstille kampen og dermed acceptere de tyske krav. Situationen var anspændt, og man kunne høre tyske fly over København og skud mod kastellet, mens mødet fandt sted, hvilket var med til at presse regeringen, kongehuset og hærledelsen. Der blev 3 garder såret på Amalienborg, og på ene tyske side var tallet noget højere. Der kom yderligere forstærkning gennem hele mødet. Dette møde ender med at have stor betydning for Danmarks besættelsestid, fordi det var afgørende for, at besættelsen skete, fordi at Danmark ligesom overgav magten til Tyskland. At det var starten på besættelsestiden.